Og de takker med brusbær hver dag. Men hans shampoo er så kettelig. Nu med det nye Emma shampoo. Han er hver bruse med rent og funklende hår. Detta är Sammy. Han har ikke den bästa hud, men efter att få se så hud. Hans hud skinner och glöder. Kåp det idag! Hej, jeg heter Gabriel. Hej Gabriel, hvad laver du? Jeg spiser skjer. Hvad er det for? Jo da! Dette er den bedste skjør i verden.